Hej Jonas, her er Pernille. Jeg vil gerne lige give dig noget feedback på din skriftlige aflevering, The Weekly Visit. Og jeg vil gerne starte med at kigge lidt på din struktur og dit indhold. Og så snakker jeg lidt om dit sprog, går det igennem min rettelse hele vejen ned. Og så til sidst, så giver jeg dig nogle fokuspunkter, som du skal have med i din næste aflevering. Men det forklarer jeg lige til sidst. Se. Nu starter vi lige lidt her. Din indledning er okay, men den er ikke sådan super fantastisk. Du får bare lige nævnt, at det er en short story, der er skrevet af ham her, og det er noget med Jake og noget. Det, jeg godt kunne tænke mig, det er ikke fordi, den er sådan decideret dårlig, men den kunne sagtens gøres bedre. Jeg kunne meget bedre tænke mig, at du lavede en traktindledning, at du ligesom tog udgangspunkt i det, som du synes er et af hovedbudskaberne og hovedemnet. Som for eksempel hernede til allersidst. Der får du snakket lidt om, at forfatteren godt vil fortælle noget om, at familien, rollerne i familien godt kan ændre sig. Og det kan du jo sagtens tage fat i din indledning, som sådan en åbning. Jamen et eller andet med, at når børnene er små, så er det jo forældrenes opgave at tage sig af dem, ikke? Men når forældrene bliver gamle og ikke rigtig kan tage vare på sig selv mere, så er det jo i mange kulturer, børnenes ansvar at tage sig af sine forældre. Nogle steder der flytter man ind med forældrene, eller de flytter ind i ens eget hus, og andre steder så smider vi dem bare på et plejehjem, og så må de ligesom visne lidt der. Men det kan man jo godt lige snakke lidt om, sådan overordnet her, og så får den ført over i, at i den her novelle bliver det her emne også behandlet. Så har du sådan lidt mere interessant indgangsvinkel til det, så får du ligesom også vagt læserens interesse lidt mere i forhold til, hvad er det egentlig, det handler om det her. Ja, se, så går du videre lidt til her, en karakterist Jake. Det er rigtig fint. Et rigtig fint og relevant citat, du har med her. Det er lidt langt, men det betyder ikke så meget lige her. Ja, og du går videre og snakker om Jake og moren her, og hans duties, han har, og så går du videre og snakker om mor. Det er også rigtig fint. Igen et lidt langt citat her. Det er ikke fordi, det er decideret forkert, men det er heller ikke nødvendigvis fantastisk. Fordi du bruger rigtig meget plads og rigtig mange ord på de her citater. Og der kan man jo selvfølgelig godt sidde og tænke, yes, så er jeg meget, så er det meget hurtigere lige at skrive den her opgave, fordi så når jeg hurtigere op på det her word count, som jeg skal op på. Men om man ser, så kan dine læsere også sidde og synes, ja, men han bruger jo ikke sine egne ord. Han bruger det meste af pladsen på, det gør du ikke, men det kunne man jo godt tænke sig sådan lidt til, han bruger rigtig meget plads på citater. Og det er jo ikke selvstændigt arbejde, der copy-paster du jo bare. Så du bruger pladsen på at vise, hvad du kan, i stedet for bare at citere. Men jeg skal nok vise jer næste gang, eller når vi arbejder med opgaver næste gang, hvordan man kan citere lange citater, uden at det fylder for meget. Ja, se, du har en rigtig god struktur indtil her, og det synes jeg egentlig også, du har det meste af vejen herinde, men det er som om den lige bliver brudt lidt her, i forhold til, at du begynder at snakke om kronologi og en mediestress og alle de her ting. Og det er jo også rigtig fint og enormt relevant, men det kommer sådan lidt ind fra venstre. Det er måske bedre at skrive noget om det i starten, hvor du også sådan lige kommer ind på, at det her det er Jakes historie, vi ser den fra hans point of view, det kommer du også ind på et andet sted. Men at måske man lige får samlet alle sådan de tekniske ting lige der, ikke? Noget med, at forfatteren også har valgt at køre den her kronologiske struktur, og det starter sådan en medias res, fordi at det er sgu nok i virkeligheden lidt mere spændende, det er lidt for eventyragtigt, måske på en anden måde, jeg ved det ikke. Så det er sådan set den eneste anke, jeg har lidt her. I forhold til, at den kommer sådan lidt ind fra venstre, hvor den er her. Men ellers er det jo rigtig fint, og det her med, at det er inde i huset, og han føler sig fanget, og alle de her ting. Se, så kan jeg godt lide, at du siger, at forfatteren han tager Jakes side i konflikten. Det vil jeg godt give dig ret i. Delvist i hvert fald. Og which maintains that the reader shares his grief. Ja, der vil jeg gerne have, at du uddyber. Hvad mener du? Giv nogle eksempler. Det er en god pointe, du har med, men jeg vil gerne lige have, at du viser mig i teksten, at det her det er ikke bare noget, du sidder og føler, men at der faktisk også er beviset for det i teksten. Så uddyb mere. Brug de her observationer til noget, så jeg kan se, at du arbejder skide godt med teksten.
Ja, så er der noget om deres relationship, og det er fint, og så har du en afslutning her. Og det er også rigtig, rigtig fint. Der får du lige samlet op på, hvad det egentlig er. Der kunne du måske sagtens drage lidt ind, at det gør du også det her. Nej, så skal jeg ikke sidde og sige, at du skal gøre det, når du faktisk gør det. Ja, super godt, det er godt. Så er der sproget. Og du har jo et fint og sikkert sprog, men der er stadigvæk lige en masse fejl, som du kan se. Eller masse. Der er i hvert fald nogle fejl her, som du kan se på mine rettelser. Nu skal jeg nok lige forklare, hvad det er. Se, den første her, The Weekly Visit. På titler, der skal alle ordene staves med store, altså forbogstaven, begyndelsesbogstaven skal staves med stort, så det er The Weekly Visit med store kapitaler. Så er der her en lille små fejl, det er ikke nødvendigvis sådan, ej, der springer jeg lige over, fordi det er lidt ligegyldigt. Så har jeg rettet her, at which is the main reason, det hedder reason why he is visiting his lonely mother, eller reasons, the main reason for visiting his lonely mother. Så den har ikke lige helt rigtig, den er lidt dansk. Ja, så mangler der en artikel her. We get an insight into his feelings. Så er der en konkurrensfejl her. Altså at have. We don't know what job Jake has. Skal det være, fordi at det skal jo passe sammen. Jake has to deal with, ikke Jake have to deal with. Det er jo flersand. Og her, on off the basics of Jake's behavior. Det er simpelthen ikke rigtigt. Jeg vil sige det, on the basis of Jake's behavior. Så den, det er simpelthen, der er lige noget ord, noget rod i formuleringen. Og så skal Jakes navn selvfølgelig staves med stort. Og så skal du huske en apostrof ved S her også, når, der er, når vi snakker om genitiv og ejfald, ikke? Fordi det er Jakes behavior, det er hans opførsel. Så skal vi have en apostrof S på. Ja. Og her, der er der også lige lidt fejl i, hvordan du bruger verbet should. Der vil jeg helt klart sige, at man, det skulle være had to do the remaining chores. Og der er en stavefejl her. Som jeg kan se, at du ved godt, hvordan man staver til chores, fordi det står nemlig lige hernede. Så det er simpelthen en slåfejl. En tjuskefejl, såkaldt. Ja. Og duties, den er også forkert her igen. Apostrof S skal der ikke være, fordi det er ikke ejfald, og det er heller ikke en forkortelse for duty is. Det er simpelthen stavet forkert. Sådan der skal det være i flertal. Ja. Og her er der også lige sådan en lille slåfejl. Der er sådan en underlig mellemrumstreg imellem her. Det er også lidt, det ser ikke super godt ud. Her har vi igen en genitiv, Jake, apostrof S, mom, og Jake's help hernede har vi også. Og her, does, lad være med at bruge does, fordi at, når man siger, she does willingly stand behind cooking plates for hours, så lyder det sådan noget, du argumenterer for, at det gør hun faktisk, det vil hun faktisk gerne. Det lyder bedre at sige, she willingly stands behind cooking plates for hours. Der havde måske lidt også lidt i tvivl om, det hedder cooking plates. Det kan godt være, det gør det, men det er lidt i tvivl om. Ja. Her. Slå fejl igen. She, I, very selfish. And she is convinced. Der mangler vi lige et hjælpeværk her i is. Og that kan vi slette. Fordi even though that Jake helps her, even though Jake helps her, det behøver du ikke have med. Her igen har vi en sådan lidt en tjuskefejl. Det skal ikke være noget stort. Og her har vi en genitivfejl igen. Jake's apostrof S. Ja. Se, nu det her, det skal heller ikke være noget stort. Og umiddelbart ville jeg også synes, det var bedre at bruge selfishness. Men det er jo selvfølgelig en smagssag. Undskyld. Så, the main characters relationship to each other seems very strange. Det vil jeg sige er meget bedre, fordi relate her, det er jo et verbum, og det er jo ikke det, du er ude efter her, så det skal være relationship i stedet for. Ja. Og han is bored with all the duties. Igen her den samme fejl, som du havde før. Det er flertals duty. Og her har vi igen en genitivfejl. Jake apostrof S. Og den kommer hernede også, og den kommer også her. Og author skal ikke være med stort, fordi det er jo ikke hans navn. Og titel, nej, det er heller ikke en titel, han har, vel? Og her, der har vi en genitivfejl. Take a specific work and don't
He doesn't want to be near his egoistic mother. Og den her, den forstår jeg simpelthen ikke. Det må være en tastefejl, slåfejl, et eller andet. Og her vil jeg også sige, we will get an unhealthy relationship, because, fordi det er fremtid. Ja. Yes, men all in all, så synes jeg faktisk, det er en ganske fin aflevering, du har lavet. Umiddelbart så vil jeg sige, at den ligger til et 7-tal deromkring. Og så skal du lige have dine fokuspunkter. Dem vil jeg gerne have, du skriver øverst i din aflevering næste gang, fordi at så husker du også selv på at have dem i fokus. Det jeg gerne vil have, at du fokuserer på, det er din indledning. Prøv at lave den sådan, som jeg synes, at du skal. Vi skal nok arbejde mere med det i timerne også. Så vil jeg gerne have, at du fokuserer på genitiv, altså ejefald, det her med, at det skal være apostrof S. Fordi det er sådan lidt en transfejl, som du sagtens kan rette selv, hvis du lige er opmærksom på det. Og så vil jeg gerne have, at du også lige fokuserer på kongruensfejl. Det her med at få verbum til at passe sammen med, med subjekt. Men det gennemgår vi også mere i timerne, så du er helt klar over præcis, hvad jeg mener. Ja, og hvis der er noget, så siger du bare til. Okay?